Altså nogle gange bliver det også i tvivl, om det var det rigtige at gøre. Altså fordi vi også var så gode sammen. Ja. Ja, I var virkelig gode sammen. Det tror jeg, vi alle sammen sådan lidt tænkte, altså da du valgte at slå op, at det var da godt nok en interessant beslutning, men altså det er faktisk virkelig fedt, du selv bringer det på banen, for jeg har virkelig sådan tit tænkt på, hvor dumt jeg synes det var, at du bare sådan smed noget så smukt ud af vinduet. Altså det var, ja, det tror jeg sgu ikke, man finder sådan hver dag. Det gør man altså ikke. Hvad snakker I om? Det var bare det der, vi snakkede om i går med, at det var mega dumt, Spino slog op med Mark. Nå ja. Ja. Det var godt nok dumt, Ja. egentlig. Man må sådan tænke over, hvor stabil det var, altså sådan, den der form for tryghed og garanti for at være så sikret på en eller anden måde, ikke? Med et menneske, der virkelig kan lide en sådan ubetinget, det synes jeg er... Ja, man tænkte sådan, at det ville vare for evigt, altså. Og det tror jeg også, han var 100% indstillet på, altså hvis du også havde kunne se, hvor godt det var. Men altså, nu er han ligesom kommet videre, så du skal nok bare ligesom give slip på tanken, altså så bare... Han er jo en fyr, som bare, han har lige, jeg har fortalt om Tina, jeg var lige ude og drikke en øl med ham her forleden. Så. Ja, de er ret glade også. De er altså ret glade for hinanden. Men ja, altså nu er du dig selv, bare nyd at være dig selv, altså. Det er jo, altså der er vel også, altså der var sådan noget fedt i at være alene måske, altså sådan. Ja. Eller det, altså, det er du i hvert fald alene. Ja, du er da i hvert fald alene, kan man sagtens sige. Så jeg tænker også, bare brug det af det, man kan få ud af bare, det. ja, acceptere det. Ja. Så. Jeg tror, de har hentet noget mere vin. Ja. Ja.